Så er du klar? Kører vi? Godt. For 13.000 år siden, der var mennesket sådan et dyr, der gik rundt i stilen. Det var skide koldt. Der var istid. Han gik rundt i bare tæer. Ikke? Han havde udviklet sig fra et eller andet, der havde hår på tæerne, som havde hjulpet ham med at holde varme. Det kunne han ikke mere. Så han dræbte dyr, og så tog han skindet, og så viklede han det omkring fødderne for at holde varme. Og så nogle gange, så skar han læder i strimler, og så bandt han det ligesom fast om armen for at holde fast, så han kunne gå. Det gjorde han også for 12.000 og 11.000 og 10.000 og 9.000 og 8.000. Helt frem til, at der var nogle mennesker, der vandrede ned. Så kom de ned i det varme sand ned i Afrika, og hvad skete der der? Der virkede det der ikke, det var for varmt. Til gengæld brændte de fødderne. Au, for satan, de stod sådan her. Hvad har jeg brug for? Jeg har brug for at stå på et eller andet. Så lavede de der aftryk i sandet, så lavede de noget papyrushaløje, som de kaldte en sål, og så satte de nogle læderrem igennem, en op mellem tæerne her, og så rundt om her, og så havde de faktisk opfundet klipklapperen med en sål på. Så gik de rundt i 2.000 år og byggede pyramider med klipklapper på. Og for pynte, fordi de var fine, nogle af dem, så satte de små perler på. Det er de to grundformer for sko. Den første har udviklet sig til støvlen, og den almindelige sko, så kan man sige, så kom mokasinen med vikingerne og indianerne, som ligesom svøbte og syede den her ordentligt sammen omkring fødderne. De havde også behov for at få såler, så på et tidspunkt så fandt de ud af at lave såler, der kunne hjælpe dem til at bevare deres skind. Træsko, man satte simpelthen mokasinen oven på en træsål, man skar ud. Så gik man over på sådan en træblok. Det gjorde man jo i Holland i mange, mange år. Alle bønderne i Mellem-Europa gik rundt på sådan nogle træsko. Det gjorde man også i Danmark. Så på et tidspunkt, så blev man lidt mere velstand. Og folk ved hoffet gik jo også i sko, og de begyndte at pynte. De begyndte at gå i forskellige tøj. Og hver gang tøjet skiftede, så skiftede skoene også. Så man kan ikke sige noget generelt om sko. Man kan sige, på et tidspunkt, så var der høje hæle. Der var det moderne at gå rundt, ligesom sådan nogle, på sådan nogle, hvad hedder det i dag, sådan nogle pigerne også går rundt i sådan nogle grimme klumpfødder. Ikke? Eller der var stiletter, eller det gik fremad. Nogle gange var skoene spidse, så gik der 2 år, så skulle de være rundbuede, og det var meget forskelligt for mænd og kvinder, så kom farver på, man lærte at garve læderet, så det blev forskellige farver, man kunne påsætte forskellige ting. I virkeligheden skete der ikke en skid. En sko er stadigvæk enten en sandal, det vil sige en strop op mellem tæerne, der holder fast i en sål, eller også er det noget skind, der er viklet omkring fødderne, en sko eller en støvle. Helt basalt. Så på et tidspunkt, så udvikler det sig til at være en modeting, og skifter rigtig, rigtig hurtigt. Og det gør det hele vejen op gennem, skal vi sige fra 1400-1500-tallet, det vi kalder middelalderen, op til slutningen af 1800-tallet, så kom industrien, det er stadigvæk mode, men så kom der nye stoffer ind. Gummisålen blev noget nyt. Og i dag har man nogle plastikstoffer og nogle legeringer, som man laver kunstigt, som holder meget bedre. En moderne løbesko er jo lavet af nylon med en eller anden meget fin gummi-plastik ting, og der gælder det om, at det skal være så let som muligt. Og farver og striber, der er påsyet, men stadigvæk er det jo helt basalt en sål med et eller andet stof omkring, som holder sålen fast til fødderne. Men så er det blevet en modeting. Og jeg ved ikke hvornår, men jeg tror, der har været stiletter og pomponer i mange år. Helt basalt, så er skoen stadigvæk det samme. Den, der blev opfundet for 13.000 år siden, eller den, der blev opfundet for 3.500 år siden. Det var altså meget underholdende, det der, far. Tak for det. Selv tak. Det var flot performet. Flot performet.